rakte hånden op, når han ville sige noget, og han gik rigtig glad hjem fra skole. Og flere af hans kammerater spurgte ham ad, om de ikke skulle lege sammen næste dag, når det blev frikvarter igen. For de kunne godt lide den her omvendte Karl. Da Karl kommer hjem, ligger han sig igen på sin seng og lukker øjnene. Han kan mærke, at det har været en rigtig dejlig dag i skolen. Og han kan også mærke, at det med at prøve at gøre tingene omvendt, det faktisk fungerede rigtig godt.